Husk at følge MSV Productions på YouTube. Subscribe kanalen. I så lige klippet en gang. Nu ser I det en gang til. Der er et eller andet, der har forandret sig. Og så skal jeg vide, hvor mange lysegrå er der, hvor mange mørkegrå er der, hvor mange gule er der. Jamen lad os da bare tage lidt nogle opgaver heroppe fra. Der er nogle meget, meget tydelige tal i det her billede, I kan se nu. Nå, jeg vil da ikke sige hvor og hvordan, men der er nogle tal. Jeg kunne godt tænke mig, at I lægger tallene sammen. Dels så vi får et resultat. Alle de tal, vi kan se her i billedet lige nu. Derudover så skal I også beregne noget tværsum af tallene på containeren og tallene på nummerpladen. Gå ind og like og subscribe. Så har vi også nogle tavler her bagved. Hvad er det nu for en form, de der to har? Hvad hedder det matematisk? Og så er der også en der, den mørke grå der. Hvad er det nu, den hedder matematisk? Der kommer mere at finde på. Jo, der er nogle krukker her over mit hoved. Husk at like, husk at subscribe kanalen MSV Productions. Og så kunne vi jo godt sige, dels opgaven kunne være, hvor mange krukker er der? Og nu kommer jeg. 5 lakridser og 2 vingummier i hver krukke. Så hvor mange lakridser, hvor mange vingummier har jeg? Og hvor meget slik har jeg i alt? Det må du godt lige prøve at regne ud, ikke? Ja, det kunne næsten være en gyserfilm, når man lytter til døren her. Denied. Sådan en lille kodefætter der. Med 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og et 0. Det vil sige 10 forskellige tal. Hvor mange kombinationsmuligheder vil det egentlig give?